Omkring, hvad man kan lave et helt flot make-up look, både til hverdag og sådan lidt mere sådan aftensagtigt, til hvis det er sådan, du bruger briller. Og nu tænker jeg sikkert, what? Bruger du briller, Camilla og Frederikke? Og nej, det gør jeg ikke. Det her det er faktisk briller uden styrke, men jeg elsker, elsker, elsker looket, jeg har, når jeg, sådan, jeg bruger briller. Jeg ser lidt klogere ud, og jeg elsker, at det bliver sådan lidt nørdet, uden at være sådan nørdet. Jeg synes, det er sådan lidt stilet nørdet. Så hvis det er sådan, der er nogen, der sidder derude, og som faktisk bruger briller sådan til hverdag, og er faktisk sådan lidt ked af det, fordi de ikke føler, at make-upen kan ses lige så tydeligt med briller på, så no worries. Jeg har lige en røg pige eller dreng, så lad os komme i gang med at få lavet en mega, mega fed makeup. Og det her, det er Guns & Media-brillen. It's a Guns & Media thing. You wouldn't understand. Jeg har selvfølgelig lige taget brillerne af, fordi vi skal ordne make-upen og så videre, ikke? Men hvis det er sådan, du bruger briller til hverdag, jeg har lidt svært ved at se, så få fat på et spejl, hvor det er sådan, du har sådan et magnifying mirror. Hvad hedder det? Sådan et forstørrelsesspejl. Fordi det kan hjælpe dig helt vildt meget, hvis det er sådan, du er, hvad hedder det, nærsynet? Er det det, hedder? Det tror jeg. Ej, hvor er det irriterende! Så først og fremmest starter vi selvfølgelig med huden, og jeg vil starte ud med at bruge min Too Faced Hangover Primer, fordi den er rigtig, rigtig godt fugtgivende. Så jeg bruger sådan cirka 2 pump af den. Og i forhold til foundation, der bruger du bare den slags foundation, du godt kan lide. Jeg tænker, i den her, der vil jeg bruge min Chanel Vice Lumiere Satin Smoothing Fluid Makeup. Og det er også bare 100 år en sommer siden, jeg brugte den. Åh, den ser lidt mørk ud, men det er okay. Og jeg bruger en beauty blender til lige at blende det ind i huden. Huden, når vi snakker briller, er egentlig ikke så vigtig igen, synes jeg ikke. Jeg synes, det vigtigste er, at du bruger en foundation, som du virkelig godt kan lide. Og jeg vil sige, det der med at bruge briller, ikke, det er faktisk blevet helt vildt populært. Altså, jeg ser flere og flere, som faktisk bare går med briller. Ikke fordi de har brug for at gå med briller, men fordi de bare synes, det giver et fedt look. Jeg ser en af dem nu. Og jeg vil faktisk sige, at sådan her skæbnen vil sikkert 100%, at jeg skal bruge briller på et tidspunkt. Fordi både min mor og far, de bruger briller. Jeg ser det komme. Det er bedre at øve sig nu, også bare i forhold til make-up, men end senere, ikke? Heller være forberedt. Og i forhold til, hvis der er nogle urenheder, jeg gerne vil dække, så bruger jeg min NARS, hvad hedder du? Soft Matte Complete Concealer. Det var fandme svært for mig at sige det der. I farven Medium 1, og jeg er så glad for den her concealer. Jeg synes virkelig, den er genial. Du kan bruge den under øjnene, som jeg også kommer til at gøre. Sådan her. Og der dutter jeg bare lige med fingeren, fordi det er super, super hurtigt. Du kan altså også bruge den på urenheder. Jeg har f.eks. nogen lige pt, fordi det er den tid på måneden. Så det er jeg ikke så glad for, men that's life, I guess. Normalt så hader jeg faktisk nogle cremede konsistens concealers, fordi jeg synes tit, de bliver så mega tykke på huden og kan bare se så tydeligt. Men den her, den er altså bare fantastisk. Og jeg har faktisk valgt lige pt at klippe mine negle sådan forholdsvis langt ned, fordi at de var bare begyndt at knække og være sådan lidt trælse og grimme i formen, og jeg var bare sådan en, jeg kan ikke arbejde med det. Så jeg vil faktisk sige, at alle mine negle herovre er faktisk rimelig korte, men det gør altså også, at jeg kan arbejde lidt mere med mine fingre, så det er okay lige nu. Og det vokser ud igen. Skidtet vokser jo. Og det jeg kommer til at gøre nu, det er, at jeg kommer til at bake under øjnene, altså virkelig sætte min underøjensområde ned med pudren her. Og det gør jeg simpelthen, fordi når det er sådan, du bruger briller, så nogle gange, alt efter hvilken slags brille du har, så kan brillen godt finde på at gå imod huden. Hvilket vil sige, at den faktisk laver sådan nogle takker eller sådan hakker i makeupen, og det ser bare ikke så kønt ud. Der er puder altså ens bedste ven til virkelig at sætte ens foundation og concealer ned, sådan, så det bliver på stedet i løbet af hele dagen. Og når det er sådan, du bager med din puder, så går den faktisk også ind og lysner en lille smule under øjnene, hvilket vil sige, at du ser også bare meget mere frisk ud. Så dypper bare beautyblenderen og presser det. Også lige ind her ved næsen, faktisk. Fordi hvis det er sådan, du har nogle briller, hvor der er sådan, der sidder den der lille trælse dut på, så mange gange laver de også de der trælse hakker der. Og endnu en gang, jeg vil ikke sige, at puderen og det med at bage, de kan fjerne det 100%, men det hjælper en hel del. Og så bager jeg altså bare lige på hagen. Det har ikke noget med brillerne at gøre, det er bare mig. Sådan, imens jeg får lov til virkelig at sætte sig og bage. Lyder så forkert. Så lad os fortsætte med øjenområdet. Så er vi skulle zoomet lidt ind, så I kan se, hvad der foregår. Og jeg tænker, det første, jeg gerne vil gå ind med, det er faktisk noget til øjenbrynene. Og når det er sådan, vi laver øjenbrynene, og når det er sådan, vi har med briller at gøre, så mange gange, som jeg skulle se, dengang jeg havde brillerne på i starten, så alt efter hvilken form de har, så kan de faktisk godt tage rigtig, rigtig meget af sådan ens øjenbryn med sig. Hvilket vil sige, at du mister faktisk en hel del udtryk, fordi mange af vores sådan ansigtsmimik og sådan noget, det foregår med øjenbrynene. Så jeg vil faktisk personligt sige, at jo mere fokus du faktisk kan sætte din bryn, des bedre. Så det er også det, jeg vil gøre i dag, og derfor bruger jeg min Anastasia Debrow Pomade, og jeg elsker bare pomader generelt, fordi at du kan lave din bryn lige så
definerede og tykke, men også lige så naturlige og sådan noget, som du har lyst til. Jeg synes bare, når det er sådan, du bruger briller, så må du godt sætte lidt ekstra fokus på dine øjenbryn. Så tager du bare din lip brow pomade og så sådan en angled brush. Hvad hedder det på dansk? Jeg kan ikke snakke dansk. Jeg kan ikke snakke dansk. Jeg er forfærdelig til det. En angled brush, og så dypper det bare ned i. Og jeg kan godt lige starte sådan fra midten af, og så ellers lave sådan hele vejen hernede. Altså sådan nærmest en linje. Og jeg bruger egentlig sådan stadig meget lidt strøg i brynet, så det ikke bliver alt for optegnet. Men som sagt, jeg vil stadig gerne have, at det bliver lidt mere defineret, så jeg giver lige lidt ekstra. Og kunsten med øjenbryn, det er jo altid at sørge for, at de nogenlunde ligner hinanden. Men jeg siger, at der er ikke nogen øjenbryn, der er ens. Det er meget, meget vigtigt at huske på, at der ikke er nogen øjenbryn, der er ens. Kender I det der med, at man har en sang på hjernen, og man kan bare ikke få den ud igen? Jeg var inde og se Beauty and the Beast i går, den nye med Emma Watson, og det var bare lige sige, I fucking love that. Men lige siden jeg var inde i går, så er der bare en sang, der bare sådan satte sig i min hjerne, og jeg kan ikke få den ud igen. Har I hørt May? Han ville gifte sig med mig. Mig? Gift med den torskedumme, kedelige Madame Gaston, har I nu hørt det? Madame Gaston, hans lille viv. Jeg længes ud mod fjerne horisonter. Jeg vil have liv og eventyr. Men jeg tænker ofte på, om du bare nogen så. Jeg vil mere, end de kan forstå. Jeg elsker Disney. Fun fact om mig, ikke? Dengang jeg startede min YouTube-kanal sådan helt tilbage, før jeg faktisk lavede sådan beauty, der lavede jeg faktisk sådan en fan-ups, hvor der var sådan, jeg lagde altså sådan stemme til Disney-figurer og sådan noget den stil. Det er nogle ret sjove videoer. Og for lige at sætte brynene ned, som I kan se nu, de er ret veldefinerede og veloptegnede, eller hvad man kan sige, så bruger jeg min nye Kelly Baker Brows Brow Setting Gel, hvilket er min nye kærlighed. Og jeg bruger den bare lige, hvor det er sådan, jeg børster igennem brynene. Jeg personligt er helt vildt forelsket i den her Urban Decay Ultimate Basics palette. Og jeg vil sige, hvis det er sådan, du har de her basics paletter fra Urban Decay, så kan du også sagtens bruge dem. Jeg elsker bare farveudvalget her i, fordi der er mange neutrale toner, og så er de alle sammen matte. Det første, jeg lige gør, det er, at jeg tager farven Blow lige der, som er sådan en rigtig god neutral farve. Og så tager jeg sådan en fluffy børste, og så bruger jeg det lige hele vejen herop ved det øverste af mit øje. Så jeg faktisk nærmest sådan helt op i min øjenbryn. Og det gør jeg simpelthen for, at øjenskyggerne de kan blende nemmere i min globelinje. Og som jeg sagde i første video, mange gange når det er, at man bruger briller, så kan briller faktisk suge rigtig meget makeup, hvilket vil sige, at du kan faktisk bruge lidt mere, end du måske normalt ville gøre, hvis det er sådan, du ikke bruger briller. Så det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage farven Tempted, som er lige der, og den kan godt se en lille smule mørk ud, men det gør faktisk ikke noget, når det er sådan, den kommer på øjenlåget. For den giver bare en rigtig, rigtig fed dybde. Og det er en lidt mere sådan koldtonet brun tone, som har en lille smule grå i sig. Det ser rigtig, rigtig fedt ud. Det giver sådan et, de der, sådan et bedroom eyes. Det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg placerer den hele vejen op til globelinjen, men ikke ovenover globelinjen, fordi det bliver simpelthen for meget. Så tager jeg en blendingbørste, og så blender jeg ellers bare kanterne, sådan så de ikke er så hårde igen. Og som I forhåbentlig vil kunne se, så blender det altså lidt nemmere, nu hvor det er sådan, at vi brugte den der første, sådan lidt lysere farve. Og så tager jeg bare den her børste her, som jeg også brugte til ligesom at placere farven på øjenlågene. Og så bruger jeg det, der er tilbage, sådan lige hernede under. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind med sådan en sort kål, og det vil jeg simpelthen, fordi jeg synes, endnu en gang, på grund af brillerne, så kan du sagtens bære noget, der er lidt kraftigere. Jeg vil dog sige, hvis det er sådan, du ikke har brune øjne så meget, men hvis du for eksempel har sådan meget lyse, blå øjne, så vil jeg gå ind med en brun i stedet for, fordi det virker ikke så hårdt, så kontrasten er ikke så stor igen. Men som I kan se, jeg har meget, meget, meget mørke brune øjne, så jeg kan sagtens bruge en sort. Og den bruger jeg til tightline. Jeg bruger den også nedenunder her i min vandkant. Og så smudger jeg det bare lige lidt sammen hernede. Det gør altså ikke noget, for det bliver lidt mere sådan smudgy. Det giver faktisk en rigtig god effekt.
Jeg tager lige og børster min puder væk under øjnene, altså det vi brugte til begge. Jeg plejer at lade det sidde og bage i sådan cirka 5-10 minutter, alt efter hvor lang tid det tager mig at gøre min øjenmakeup, altså lave min øjenmakeup og også min øjenbryn. Det næste vi skal ind til nu, det er selvfølgelig mascara, men jeg er bare en af de personer, jeg har super lange vipper, så mine vipper går faktisk imod brillen, hvis det er sådan, jeg ikke husker at bruge en øjenvippebukker. Jeg bruger den fra Shumura, fordi det er min absolutte yndlings. Og så ligner man totalt spasser, når man gør det her. Det er lang tid siden, jeg brugte vores spasser. Bruger man overhovedet det længere? Det tror jeg ikke. Endnu en gang på grund af briller, så kan ens mascara altså bare komme til at forsvinde fuldstændig, medmindre den er ultra sort og ultra intens. Så den mascara, jeg kommer til at bruge i dag, det er Bobbi Browns Smoky Eye Mascara. Og grunden til, at jeg rigtig godt kan lide den, er faktisk fordi, den har ekstra sort pigment i sig. Hvilket vil sige, at den giver meget mere sådan til vippen, uden det bliver sådan et klumpet eller træls look. Og selve børsten er så nem at arbejde med. Virkelig, virkelig nemt mascara børste. Og på de nederste vipper, der kommer jeg til at bruge en MAC Extended Play Giga Black Lash Mascara, og det er simpelthen fordi, det er den, der fungerer allerbedst på mig. Og i forhold til kinderne, der vil jeg lave en lille smule contour, for det synes jeg faktisk klæder mig, at man har briller, og man kan få lidt mere sådan struktureret ansigt. Så jeg vil bruge min Lorac Pro, hvad hedder du, contour palette. Og jeg vil bruge farven lige her, der hedder Light Contour. Og ikke at glemme lidt næsekontur, og det synes jeg faktisk er en rigtig god idé, når det er, at man har briller på. Det gør bare ens næse ikke så bred ud, og så samtidig, at det stadigvæk er brillerne, der sådan er i fokus. Og blush, der er helt vild med den her Too Faced Sweethearts Perfect Flush Blush i farven Peach Beach. Det er virkelig bare en af mine yndlingslige pt, fordi den er ikke for meget, men den giver alligevel lidt sådan blush-effekt, uden det bliver for pink. Og som highlighter, der vil jeg bruge min Mary Luminizer fra The Bomb. Det er en af mine old favorites, som I kan se, jeg har brugt den rigtig, rigtig meget. En rigtig dejlig highlighter, som du sagtens kan arbejde op, men du kan altså også gøre den meget, meget naturlig. På A-målbuen, og så lige i midten af næsen, og der kan jeg rigtig godt lide at bruge ringfingeren. Og til mine læber, der tænker jeg, at jeg bare vil holde så neutralt som overhovedet muligt. Jeg vil gerne have det øjnene, der er i fokus. Så jeg bruger min MAC læbestift i farven Blankety, som er min personlige favorit sådan nude læbestift. Resultat sammen med brillerne og det hele, og jeg synes, det er så mega, mega cute. Selvom mine briller de er meget store og meget mørke, de er faktisk helt fuldstændig sorte, så kan man stadigvæk se mine øjne, og mine øjne får stadigvæk lov til at spille igennem. Og huden den er meget, meget neutral og så videre, så det er virkelig øjnene, der sådan er i centrum og i fokus, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Jeg synes, det er super, super lækkert og nemt. Så jeg håber virkelig, at den her video den har været hjælpsom, hvis det er sådan, I selv bruger briller, ikke kunne tænke at gå med briller, og ikke rigtig har vidst, hvad I skulle gøre med jeres makeup. Jeg synes, det her det er et super, super lækkert klassisk makeup look, og du kan sagtens bruge det også til, hvis det er sådan, du skal i byen for eksempel. Du kan måske bare knalde en rød læbestift på, hvis det er det, du har lyst til. Så tusind tak, fordi I så med. Hvis I godt kunne lide den her video, hvis I godt kunne tænke jer flere af den slags videoer, så giv endelig videoen et thumbs up og subscribe til kanalen, hvis du ikke allerede har. Og det var det. Tusind tak, fordi I så med. Jeg elsker jer mega, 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 mega monster hide. Hej!